I kan sikkert alle sammen huske det fra Monty Python, så sidder sådan en ved skrivebord, så siger han, og nu til noget helt andet. Det jeg tænker mig at sige noget om, det er min erfaring gennem rigtig mange år, om hvorfor det her det er gået så galt, som det er gjort med psykiatrien. Og pege på nogle af de problemstillinger, som jeg mener er størst lige i øjeblikket. Jeg skrev nogle stikord op om det, og men jeg vil starte med at sige, at vi snakker på vejen op. Lone, hun sagde, nu, det her, det skal ikke være ligesom det møde i København. Det var sådan meget timen og tilrettelagt. Vi skulle give os lidt god tid. Og det har jeg også selv erfaring for, fordi jeg har læst til læge heroppe i Aarhus, og der gav jeg mig også god tid. Så kunne jeg tage sig i den alder. Men ellers så er jeg jo af den generation, hvor pludselig almindelige folks børn kunne tage en studentereksamen og komme på universitetet. Så det var vi jo mange, der gjorde. Vi vidste ikke rigtig, hvad vi skulle deroppe, men så et eller andet studie skulle man jo vælge. Så blev det på den måde, og jeg kunne godt lide sådan den sidste snak, der lige var der omkring det her med at hjælpe forholdet. Var det ikke sådan lidt det, vi var inde på? Ikke? Den der polarisering, I kan se, et af de stikord, I kan ikke se, men det er så for mig selv, jeg har skrevet op, det er sådan noget med polarisering. Men altså det der med, at man ligesom får sig gjort op, at du er hjælpsøgende, og jeg hjælper, ikke? Og jeg giver dig noget, ikke? Og så er det fedt for mig, ikke? Fordi så føler jeg mig rigtig meget mere værd. Jeg var sådan lidt heldig i den situation, fordi selvfølgelig var jeg glad den dag, jeg i Aarhus kunne gå ud på gaden og sige, nu er jeg altså læge, fordi efterhånden, når man så er rundt de 30, så er det lidt træls, når folk spurgte, hvad laver du så? Ja, jeg læser, og så sagde det. Det er jo en kriminalroman, og sagde så, ikke? Men, så det var godt nok. Men jeg var så heldig, at jeg meget tidligt kom til at arbejde med distriktspsykiatrien i Brøer, hvor jeg selv var vokset op. Så det vil sige, at hvis jeg skulle komme og spille Carl Smart, så blev jeg i hvert fald hurtigt sat på plads, ikke? For det var mine gamle skolekammerater, de havde jo kendt lille Jule fra skolen, så jeg skulle nemlig ikke komme og spille smart. På den anden side, så kunne jeg også fint respektere, at jeg var læge, og jeg havde en faglig kunde. Det, der så er vigtigt for mig at sige i den sammenhæng, det var, at den distriktspsykiatri, jeg var med til at starte op dengang, den var jo noget andet, end det at være inde på et sygehus. Nu var sygehusen også noget anderledes. Vi havde stadigvæk asylfunktion og den slags. Men det, som slog mig mest, det var så også, at det er de der magtrelationer, der er på sygehus. Det slipper vi altså ikke udenom. De er der. Dengang var det sådan mest sådan det, man så kalder paternalistisk, altså en faderlig magt. Det vil sige, hvis man som patient sagde, hvorfor skal jeg tage de piller? Det skal du, fordi jeg siger, du skal. I dag er det lidt anderledes. Det er sådan mere en maternalistisk, altså en moderlig. Jeg kan se, du har det skidt. Du er for pint. Du skal have noget at sove på. Hvordan vil du ellers have, at jeg bliver færdig med at strikke det her til dit barnebarn? Så. Men det, der lå i det, var jo, at da vi startede distriktspsykiatrien, ikke? For det første, så er det en ting, der er vigtigt at sige, og det er bare hen på de problemer, mænd står i den dag i dag, det er jo, at Kuldberg, han fortalte mig, at da de var startet der i Sverige, og det var det, vi kopierede lidt i Brøer, det hedder NACA-projektet, det var noget af det første, de opdagede, det var, at folk fik faktisk 10 gange for høje doser medicin. Okay? Så det gav sig jo så udslag i, at vi havde fra starten af noget, vi kaldte mindstemiddelsprincippet. Udover det, så det var jo så lægeligt ledet, distriktspsykiatrien, men halvdelen af de medarbejdere, vi havde, de har aldrig haft noget med psykiatri at gøre før, så vi skulle virkelig ud og lære det fra bunden af. Og det betød så også, at som jeg ser det, vi fik en betydeligt bedre dialog med folk. Fordi det, der normalt sker, når man kommer ind på et sygehus, ikke? Kender I sikkert godt, ikke? Altså, hvis jeg nu skulle forfalde som læge til at spørge folk, hvordan har du det? Så kigger de jo åben på, men det er dig, der er læge, det må du da vide. Men der kom vi ud i folks hjem, og så var det deres hjemmebane, og så måtte vi simpelthen gå i dialog med dem for at finde ud af, hvad kunne vi gøre her. Og i hvert fald var det ikke noget med at tvinge folk i medicin. Men der, hvor jeg så mener, det er gået galt, og det fandt jeg på et udtryk der for mange år siden, som jeg kaldte Bermuda-trekanten. Jeg ved ikke, hvor mange af jer kender historien om Bermuda-trekanten. Det er der, hvor sådan ting de forsvinder mystisk vildt stedet. Og den første Bermuda-trekant, jeg så, det var sådan, hvis man som borger
var psykisk syg, og man så gik et eller andet sted hen, ikke? Så kan man jo gå til kommunen. Så havde man amtet, og så havde man jo så regeringen. Og det er ligesom om ansvaret for den enkelte borger, det forsvandt ind i den der Bermuda-trekant. Og sådan har vi også den dag i dag. Det der jo så sker der for omkring 20 år siden, jeg var så meget med, fordi jeg var af en eller anden grund, jeg havde interesseret mig for det, men så endte jeg med at blive valgt som formand for alle lærerne, så jeg var jo med til dengang at have dialog med politikere. Det var lille amt, så jeg var på fornavn med alle politikere dengang. Sådan noget. Så vi havde en dialog, og jeg havde også et indtryk af, at de lyttede på os. Men det der jo sker for 20 år siden, det er jo så, at vi var på vej ud af en økonomisk afgrund, hed det så. Nu skulle der altså mere styring på det her. Og så får man så hele det der lag af administration og styring indover. Og der plejer sådan et godt udtryk, som vi sikkert alle sammen kender også, ikke? Der findes tre slags løgn. Almindelig løgn og forbandet løgn og så statistik. Og det sidste der, og nu har jeg selv læst politikstatistik, men det er der i den grad blevet misbrugt. Fordi så sker der det, og jeg ved ikke rigtig hvorfor, det er ingen der ved, tror jeg nok, at på et tidspunkt, det er op gennem 90'erne, man har de der amtsråd, og amtsråderne skal have noget at give sig til, at så begynder man mange steder at skille psykiatrien ud fra den almindelige sygehussektor. Der er ingen, der kan fortælle mig, hvorfor man gjorde det. De skrev selv i Amtsrådsforeningen sådan en skrivelse om det, hvor de skrev, at det gjorde man, fordi det var trængt. Ja. Og det er jo selvfølgelig flere, der gjorde det, jo mere trængt blev det. Men nogen rationelle begrundelse for det har der ikke været. Nogle steder så mente man, at man fik lidt flere penge til psykiatrien. Det mener jeg ikke er rigtigt. Men vi får det så først meget sent i Ribamt, og det vil sige, at vi havde fået lov til at udvikle vores psykiatri. Så vi på det tidspunkt der i 2001, hvor vi får sådan en psykiatriudvalg, der har vi faktisk ingen mangel på sengepladser. Og vi har ingen venteliste. Det er noget som helst. Vi kan tage folk ind direkte. Og vi har et system, der fungerer, fordi at jeg, da jeg sagde en strikpsykiatri som overlæg, jamen så havde jeg tre forskellige slags afdelinger. Jeg havde en stamafdeling, hvor kan man sige, folk, som klarede sig nogenlunde fornuft, der kunne de være. Og man behøver heller ikke være dødssyg for at komme ind. Og man fik lov at være indlagt, indtil man var klar til at komme ind. Så det var jo godt nok. Og så havde vi faktisk allerede dengang startet en langtidsafdeling til folk, der var både psykisk syge og havde misbrug og andre ting, sådan, hvor de kunne være i længere tid. Fordi mange af dem, de trives ikke ved at være på den almindelige afdeling. Og så havde vi endelig også nogen, når de havde svære mani og psykose, sådan, så foretrak de at være på den lukkede afdeling og blev udskrevet derfra. Så det var jo ren himmerig, ikke? Så fik vi et psykiatriudvalg, fordi, og det var et politisk spil, der var en eller anden, hun skulle have som post. Og så kom hun også i økonomiudvalget, og så fik de at vide, at nu skulle de lige spare 5 millioner, og det skulle vejvæsen og miljøet også. Og siden den dag, så var dialogen væk. Ingen dialog. Og jeg var så en, og faktisk kan man jo sige, når man kigger tilbage, var jeg nok den eneste, der vedholdende blev ved med at sige, at det går ikke det her, ikke? Og beskrev konsekvensen af det. Og det gik jo så godt i mange år, altså i mellemtiden var jeg så ikke formand længere, men altså det lå mig sådan ligesom lidt naturligt at blive ved med at realisere det her, for jeg synes, det går galt det her. Ikke? Og så gik det lige til slutningen af 2006, så jeg var en del væk fra arbejde, fordi min kone var på noget genoptræning på Vejle Fjord efter et eller andet, hun havde fået i hovedet efter en fødsel. Og så var jeg det ikke så meget, og så fik jeg konflikt med nogle medarbejdere, fordi, og de mente, de var efterhånden blevet så dygtige, at de kunne egentlig godt køre den her distriktspsykiatri videre uden mig. Og så kontaktede jeg min ledelse og sagde, det går ikke det her, I må hjælpe mig. 14 dage efter, så sagde jeg, at vi synes lige, du skal blive hjemme, til vi har styr på det. Så er jeg aldrig nogensinde kommet tilbage. Og nu er min stilling nedlagt. Nu kører det videre uden en psykiater, som leder stedet. Og jeg snakkede lidt med Lone på vejen. Vi snakkede så lidt om, at officielt så er der altså ikke noget, der hedder blacklisten eller berusforbud. Men nogle af os, der så oplevet det her, vi ved det så i praksis, ikke? Der er sgu ikke noget at gøre. Jeg får at vide, at jeg må gerne starte med at være psykiater uden for sygesikring. Det kunne jeg godt. Og ellers så kunne jeg da tage til Grønland, fordi der mangler de også nogle.